Perfect Sense unikke matte anti-fingerprint overflader fra Egger. Du kan få Perfect Sense overflader på spån og på MDF. Perfect Sense findes ligeledes som premium mat laminat med fræsbar folie. Den leveres i standardark eller som rullelaminat. Farverne dækker over en bred vifte af nuancer med mat overflade og en ridsefasthed helt i top. Perfect Sense Premium Mat Laminat er løsningen til en lang række designopgaver, hvor unikke matte farver kombineres med stor slidstyrke. Fælles for alle Perfect Sense produkter er, at der naturligvis findes matchende kanter til alle farver. Perfect Sense Premium Mat Laminat lagerføres i Danmark i mange flotte farver i standardformat i 08 tykkelse.